Sådan der. Godt, Victor. Det her det er til dig. Det her det er et papir, hvor du kan se, hvordan at det greb, du skal bruge. Du skal kun bruge et greb her i den her sang. Glem alt det der, vi har lavet indtil nu, fordi det er jo bare nogle andre greb, som egentlig ikke rigtig dur til den her sang. Så nu skal der øves? Ja. Du har pegefingeren på den øverste streng, og lillefingeren på den næste streng, 2 bånd ude. Så i virkeligheden så ser det sådan her ud. Hvis vi prøver at sætte det på 5. bånd, der hvor der er en prik. Der er en prik på 3. måske. Men der er i hvert fald en på 5. 1, 2, 3, 4, 5. Og så er lillefingeren på 7. bånd. Og hvis det er svært at holde den nede, så brug ringfingeren til at støtte den med. De her strenge hernede, dem bruger vi ikke. Så vi slår egentlig kun på de 2 øverste. Hvis den der nummer 3 streng, den kommer til at lyde med, så gør det ikke noget. Vi trykker bare ind og slipper igen, så det bare bliver sådan et rock-lyd her, ikke? Men i virkeligheden så skal vi starte op på 8. bånd, hvor vi slår 1 gang, og hurtigt efter op på 10. bånd. Og det er med pegefingeren, der er på 8. bånd og 10. bånd. Lillefingeren her, den ender helt ude på 12. bånd, som er der med 2 prikker, ikke? Så det siger. Og så går vi fra tilbage på 8. bånd og går ned til 6. bånd. Det kommer til at lyde sådan her. Ja, det er de 2 første ting. Det kan du lige øve dig på først. Og så den næste ting, der sker. Ja, du kan sætte den på pause, så kan du lige øve dig lidt på det. Den næste ting, der sker, det er, at vi går fra 6. bånd ned til 3. Og der sker der noget nede på 3. Så siger vi. Kan vi lige få den med hånden? For lige at lave den igen. Det hele? Nej, lige den der. Okay, ja. Ja, så har du den. Yes. Det er verset. Det kommer til at lyde i sin sammenhæng sådan her. Og det kommer et antal gange. Så kan du selv høre, hvornår det går over. Det kan du høre lige om lidt, når vi spiller det sammen. Så er der en overgang til omkvæd. Der går vi helt ned på 1. bånd her. Med pegefingeren. Det er stadigvæk det samme greb. 3, 4. Ja, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Op på 5. bånd. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Kommer kun 1 gang, det her. Og det lyder altså sådan her i sin sammenhæng. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, op på 5. bånd. I sin sammenhæng lyder sådan her. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Og så kommer omkvædet. Det kan være på 6. bånd. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 3. bånd. 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1. bånd. 3, 4. 1, 2. 8. bånd. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Det kommer et par gange. 1, 2, 6. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2. Og ender op på 8. bånd. 8, 3, og. Så er vi på verset igen. Skal vi prøve med sang på? Det kan vi godt. Okay. Det lyder sådan her. Swimming in your heart, something spiritual.
kører det videre. Så har du den, Victor. Så er det bare at øve sig. Tak for kameramanden der. Tak for i dag. Tak for i dag. Kan du se mig nu? Det kan jeg håbe, jeg kan. Hej Viggo. Ses.